Mange har kigget op på nattehimlen og drømt om at rejse ud mod stjernerne. Det er dog kun en lille flok, som har sat kursen mod verdensrummet og oplevet, hvordan det er at forlade vores smukke hjemplanet. Hvis det er en trøst, så er rummet ikke en badeferie. Faktisk kan rummet rent sagt være et træls og nederen sted. Mangel på tyngdekraft, der nedbryder din krop. Farligt rumstøv, stråling og meget andet, som gør livet besværligt. Så se med og bliv klogere på, hvorfor rummet faktisk kan være et træls sted. Hvad gør en tur i rummet ved kroppen? Og hvordan kan vi gøre rummet til et lidt mere behageligt sted for os mennesker? Vores bedste viden om rummets effekt på menneskekroppen kommer fra besætningen på den internationale rumstation, som over 250 personer har besøgt gennem årene. Måske bliver du misundelig, når du ser astronauter svæve vægtløse gennem rumstationen. Du skal dog ikke være misundelig over, hvad lav tyngdekraft gør ved dine muskler og knogler. I rummet skal din krop nemlig ikke bruge energi på at kæmpe imod tyngdekraften for at holde sig oprejst. Så vidt kroppen ved, så kunne du lige så godt være ligget til en seng på jorden. Så det går hurtigt ned ad bakke, hvis astronauterne ikke gør noget. Musklerne bliver gradvist svagere og svagere. Knoglerne bliver skrøbelige på samme måde som mennesker på jorden med knogleskørhed. Det kræver en sund kost og 2,5 times daglig motion og styrketræning for at sikre, at astronauterne ikke vender tilbage til jorden med en permanent svækket krop. Synet bliver også dårligere op i rummet, hvilket er et større problem, fordi det ikke vides med sikkerhed, hvorfor det sker eller hvordan det kan forhindres. Det er heller ikke sikkert, at synet vender tilbage til normalen, når astronauten kommer ned på jorden igen. Men lad os hoppe på rumraketten og tage videre ud i rummet, hvor farerne bliver større. Forlader vi rumstationen, ser vi nemlig også farvel til beskyttelsen fra jordens magnetfelt, magnetosfæren. Jordens magnetfelt er selvfølgelig grunden til, at spejdere kan finde rundt med et kompas, men den beskytter os også imod farlig kosmisk stråling og solvinden. Solvinden er ikke en blid prise, men en strøm af ladede partikler, som nogle gange bliver til decideret solstorm. Mere om dem senere. Til dags dato er det kun de 24 astronauter, som fløj til månen på Apollo-missionerne, der har været uden for den beskyttende magnetosfære. 12 astronauter har været på selve månens overflade. Virker hyggeligt, men astronauterne bliver også bombarderet med stråling fra rummet. En astronaut på månens overflade er udsat for op til 150 gange mere stråling end på jorden. Det lyder voldsomt, men reelt ved forskerne ikke, hvor farligt det er, fordi det kun er data fra de 24 astronauter, som i øvrigt kun var på relativt korte rumrejser. Der er dog ingen tvivl om, at det ville være ekstremt farligt, hvis en astronaut blev fanget i en decideret solstorm. Tænk på det som en voldsommere solvind. I august 1972 sendte en række solstorme en farlig strøm af partikler mod jorden. Nogle få måneder til eller fra, og så vil den have ramt Apollo 16 eller 17 astronauterne. Var astronauterne blevet ramt inde i deres kommandomodul, hvis strålingen havde været kraftig nok til at give dem akut strålesyge? Ude på overfladen vil de potentielt have fået en dødelig dosis stråling fra solstormen. Men selv uden strålingen, så har månens overflade et stort problem. Støv. På optagelser fra Apollo 17-missionen går der nærmest ikke 2 minutter, uden at de brokker sig over stød. Well, I tell you, it sure is easy to get dusty, but that's nothing new to anybody. Okay, babe, let me get... Whee! På optagelserne fra månen er astronauterne fuldstændig kædet til i gråt månestøv, men problemet er ikke, at rumdragterne skal til at rense. Månestøv er ekstremt fint og meget skarpt, hvilket kan give alvorlige problemer for udstyr, men det fandt også vej ned i astronauternes lunger. Astronauterne fik høfeberlignende symptomer ved at indånde støv, som de slæbte med tilbage i deres rumkapsel. Månestøv er noget giftigt stads. Hvor giftigt? Svært at sige, fordi, igen, ingen har tilbragt særlig lang tid på månen. Men forsøg på jorden peger på, at det er et reelt problem for både udstyr og astronauternes sundhed under fremtidige månemissioner. Astronauterne fik også mange muligheder for at rulle sig i stød, fordi den lave tyngdekraft på månen påvirkede balancesansen. No, dadgummit.
Jack Schmidt having a few problems. Så astronauterne i deres klodsede rumdragter væltede rundt som stive charterturister. Månen er dog kun et stop på vejen, fordi det helt store mål er en bemandet mission til Mars. Og lad os bare få det af vejen med det samme. Mars er heller ikke et rart sted. Mars har ingen beskyttende magnetosfære, så solvinden, som vi talte om tidligere, har næsten fuldstændig strippet Mars fra sin atmosfære. Hvad der er tilbage består primært af CO2. Det betyder, at overfladen er en gold ørken, som bliver bombarderet med stråling og farlig UV-lys fra solen. Den manglende atmosfære giver også frit spil til såkaldte mikrometeoritter. Bitte små meteoritter, der vil brænde op i jordens atmosfære, men kan komme uskadt igennem Mars' tynde atmosfære og kan gøre stor skade på mennesker og udstyr. Og ligesom på månen, så er Mars jo også noget hissestas. Ingen har indåndet det endnu. Men Kai Finster, som vi har talt med til videoen, har simuleret, hvad det gør ved bakterier. I hans forsøg kunne jernoxid i stødet, samme stof, der giver rust sin rødlige farve, slå bakterier ihjel ved at ødelægge deres cellemembran. Så det er næppe helt sundt for lungerne. Okay, så rummet er et træls og nederen sted. Så hvordan gør vi rummet mindre træls, sådan vi kan blive ved med at udforske det? Det er en kolossal opgave, der kræver alle mulige smarte løsninger og færdigheder. Teknologiske løsninger som AstroRad-vesten, som et israelsk firma tester for at beskytte astronauter mod stråling på de fremtidige månemissioner. Medicinske løsninger, hvor forskere som Virginia Butring, der hjælper os til den her video, ser på, hvordan vi sikrer, at medicin virker optimalt i rummet. Et område, hvor vi mangler meget viden. Medicin, som for eksempel skal beskytte astronauterne mod kosmisk stråling. Effektiv medicin er ekstremt vigtig på lange rumrejser, fordi det er din eneste redning, når det nærmeste hospital er millioner af kilometer væk. Og psykologiske løsninger, der skal lette presset på vores astronauter. For eksempel danske sækkearkitekter, der arbejder med rumarkitektur. Hvordan skal vi egentlig bo i rummet? De vil gerne designe steder, hvor astronauter kan føle sig hjemme, selvom de er landet på en fremmed planet. Rummet bliver nok aldrig et venligt sted. Men hvis vi får bedre styr på støv, stråling og andre ubehageligheder, så kunne rummet blive lidt mindre trælst, når vi skal udforske længere og længere ud i vores solsystem. Noget andet, der gør rummet træls, er, at det er svært at slukke tørsten. Det kan du høre mere om i vores video, hvor vi ser på, hvordan astronauterne drikker deres eget tis.